Så her kan man se motoren. Tager vi det der. Her kan man se, at den er åben, den der. Hvis jeg trykker den, så den bliver til close. Kigger på motoren, den lukker. Okay. Kigger på her. Det er vores Bluetooth. Hvis jeg klikker på lock toggle, den åbner. Og kigger på Thinksport igen til at vise, at den er åben. Jeg lukker lige. Sådan der. Det er min Thinksport, min Bluetooth-funktion. Okay. Er det noget vigtigt? Det tror jeg ikke. Nej, den skal lige være åben. Sorry. Var det noget vigtigt? Nej, det er okay. Det er sådan der. Det var bare lukket, der var. Den er åben. Okay, nu skal jeg disconnect fra Bluetooth, og så skal vi vente 30 sekunder. Uden bevægelser, så jeg skal nok måske ikke. Ja, der er lidt bevægelser. 30 sekunder nu. Hvorfor er det så svært at ikke bevæge sig? Så stille. Der er gået cirka 20 sekunder. Og nu. Og så låser den. Sådan. Super. Goodie.